Velkommen på Alfa. Et sted, hvor alle spørgsmål er velkomne, og hvor du kan tage på en rejse med tro og mening i fællesskab. Det handler om at mødes, dele og lytte. Hver aften begynder vi med mad, fordi det er omkring bordet, at gode samtaler ofte begynder. Efter maden hører vi et oplæg om et af livets store spørgsmål. Hvorfor er vi her? Hvem er Jesus? Hvad betyder tro for vores liv? Herefter samtalen, hvor der er plads til alle tanker og meninger. Jeg tror, at jeg troede, at jeg vidste mere om kristendommen, end jeg så har fundet ud af. Så det har været en fed oplevelse. Nu kommer jeg her sammen med min kæreste, og han har ikke prøvet sådan noget før. Så jeg synes, det er blevet noget, vi kan gøre sammen. Og så det der med, at man snakker sådan, er interesseret i hinanden, det kan jeg godt lide. Alfa handler ikke om at få givet svarene, men om at udforske dem i dit eget tempo. Hvis du har et åbent hjerte, så kan du lære en masse omkring kristendommen. Det kunne være, at det overraskede dig på en vildt positiv måde. Alfa er for alle, uanset om du tror, eller tvivler, eller bare er nysgerrig. Kom selv og oplev, hvad Alfa er.